Hej, vi vil nu give jer en introduktion til de mest brugte formler og funktioner i Excel, som I kommer til at bruge i eksperimentel biokemi. Til at starte med vil vi vise brugen af en almindelig simpel udregning. Og her som eksempel har vi taget dataen fra en standardkurve, hvor I har hældningen og I har skæringen med y-aksen, og I har en måling. Normalt vil I have flere målinger, men her tager vi bare en enkelt som eksempel. For at regne koncentrationen ud, starter vi med som altid et lige medtegn, og derefter tager vi vores måling, og der skal vi så trække vores skæring fra, og det dividerer vi så med hældningen. Selve formlen for udregningen skal I nok lære i løbet af kurset, så den går vi ikke så meget i dybden med her. På denne led laver I en simpel udregning i Excel, og I skal være opmærksom på, at I ikke har selve udregningen vist i Excel-arket, men den kan ses ved at stille sig på cellen, og så vil den stå vist i formlinjen. Og som altid, for at holde orden, er det god idé at skrive, hvad det er, den celle tal betyder. For at mindske antallet af decimaler, kan man gå herop i Home-fanen og bestemme, om den skal vise færre eller om den skal vise flere. Det var en almindelig udregning, så er der nogle funktioner, I vil komme til at bruge i løbet af jeres brug med Excel. Og den første, vi gennemgår, er sum, som summerer et nummer af data. Og igen, med funktioner starter man også med lige med. Sum-funktionen hedder ganske enkelt sum. Så man skriver funktionen, og så skriver man en startparentes, hvorefter man markerer det data, man vil have, funktionen skal omfatte, og giver den en slutparentes. Derefter vil man få summen for det data, man har markeret. En anden funktion, I bruger, er en middelværdi, eller gennemsnittet, og den kan regnes for flere værdier. Og i den engelske version vil gennemsnittet hedde average. På dansk vil den hedde middel. Og igen, startparentes markerer det data, man vil have sin gennemsnit af, og en slutparentes. For at få den til at regne for alle mine søjler, så markerer jeg min celle, jeg har lavet udregning i, og så trækker jeg den hen under de søjler, som jeg vil have den til at regne for. For at kontrollere, at den har gjort det ordentligt, kan man stille sig på cellen ved siden af at dobbeltklik, og den vil så vise det data, man har fået udregnet for. En anden funktion, I vil komme til at bruge i løbet af kurset, er jeres standardafvise, som er spredningen på jeres data. Funktionen for standardafvise hedder STDEV. På engelsk, og startparentes, igen markerer dataen, slutparentes, og lav udregningen. Den sidste, vi kommer til at bruge, er logaritmen, og i kurset vil det være titalslogaritmen, som hedder log 10 i Excel. Dermed bruger den 10 som basetal, og der kan I så enten vælge jeres data, eller man kan også skrive den værdi, man ønsker titalslogaritmen for. Tryk lige med. En anden måde at få det udregnet på er ved at bare bruge logaritmen, og derefter vælge tallet, og skrive semikolon, og så vælge den base, man vil have. Og i det her tilfælde kan det så være 10-talsbasen. Og det burde give det samme. Det var lidt om de mest
brugte formler i eksperimentel biokemi i Excel.